snart nedlægges Enghave Station her, når den nye Carlsberg Station åbner søndag den 3. juli 2016. Den kommer til at ligge ca. 200 meter væk fra Enghave Station i retning mod Valby, men også i 2 etager nord for Enghave mod Dybbølsbro. Den første station ved Enghave blev åbnet den 11. november 1911 under navnet Vesterfælledvej, og i 1923 skiftede stationen navn til Enghave. Stationen fik stationsbetjening den 1. november 1934 som en del af den første S-bane. Dengang kørte der også fjerntog til og fra Enghave Station. Fjerntogsperronen blev nedlagt i 1941 i forbindelse med anlægget af det 4. spor mellem Enghave og Valby. Og søndag den 3. juli kl. 12 var det slut. Det var så min lille film om Enghave Station. Tak fordi I så med.